plan. Og hvad med dig selv måske? Hva? Ja, Sten, hvad med dig selv? Hvad fanden snakker du? Ja, hvad mener du? Jeg mener, hvad med dig selv? Mit syn på stoffer, det er, at folk skal holde sig fra det. Det er simpelthen ikke acceptabelt. Slet ikke, hvis man er i gang med en uddannelse. Hvad med dig selv? Det er du, der bare en taber. Kalder du mig for dyreplager, tøsedrenger efter aber? Og ja, så så man lige dig selv. Du er da nok. Det slår nogle unge, bare ikke lige for mig selv, men så tror jeg mange unge, der går op i det. Dit lange sokkehy, for dine bukser flager, når jeg giver dig stokkebry. Og ofte mobning blandt unge. Jeg bliver ikke selv mobbet, men jeg oplever tit, at andre gør. Og dem der visker, de lyver, hvis ikke de visker, jeg er rå. Min kæft har ingen holdeplads, bash og vær på vagt, og hvis der er mere med dig, så bliver det chak. Jeg synes, at samfundet stiller ekstremt store uddannelseskrav. Man kan jo ikke få et arbejde uden at have en uddannelse. Hvis man har det svært i skolen, så kan man heller ikke få et arbejde. Skidt, men aldrig tilbage. Det man siger er man selv. Det står i aktuelt, at du er en flødekaramel. Så bytte. Nogle piger, de tror, at de skal være ligesom modellerne i bladene, men jeg mener, det er ekstremt dårlig reklame, at det kommer reklamer op. Fordi at faktisk så kan mange mænd faktisk bedre lide naturligt. Du giver mig spejl, når jeg disser dig. Men jeg er hook på at slappe dig min trumf dobbelt spejl med du på. 1, 2, 3 kroner for... Den påvirker samfundet så dårligt, at man ikke engang må ryge på handskole. Det var dig, der startede, men mig, der slutter lortet af. Jeg kaster dig rundt som karameller sidste skoledag. Du lagde op til duel, nu du selv... Det kommer på, når jeg skændes med mine venner og familie, fordi det påvirker min skolegang på den måde, jeg hele tiden tænker på situationen, jeg står i. Jeg har klart venner og familie, der er forbilleder for mig. De er alle sammen på forskellige måder, men hver eneste person, jeg kender, påvirker mig. Jeg har prøvet det hele, følt mig alene, gået gennem gaderne. Det er meget vigtigt, at unge er sværdige over for hinanden. Det bygger et helt selskab op, og hele vores samfund er tilbygget op på. Giv mig alt, giv mig mere, gør det vildere. Alt hvad I har er ikke nok for en spiller. Vi to kunne sammen forsvinde det lige nu. Godt spørgsmål. Jeg tror, at det bliver dyrere, men det er specifikt set på, at unge bliver ved med at ryge, og Europa har en stop-swinging-kampagne. Okay. Som vandrer med sindssyge tanker. Kast dit anker og lad mig vise dig. Homie, du kender lejen, og du Jeg tror, at folk ser udvikler sig i en negativ retning og en meget stor retning. Men jeg håber selvfølgelig på, at Europa i den gængse kan gå ind og bare fokusere staten for at stoppe. Så får man her og det er skummelt at tænke på, hvor lam man kan Selvfølgelig kommer det til at friste, så det er et godt spørgsmål, men der er jo flere og flere, der vil have det ud. Der er flere og flere, der handler med det. Der er flere og flere, der gør det. Generelt, det er en stigende, hvad kan man sige, det er en stigende virksomhed. For vi vælter rundt, drikker lortet i bund, suger en blund til dine lunger, de begynder at gøre jer ond. Tag en streg til din næs, fyr en pille i din hals, og dit hoved vil blæse. Skil lukkerne fulde til din stemme er has, for du er et base. Bænken er vist, når du sover din brænder ud. Inden i det fæs hører du skud.